Hej Sten, bare lige så du kan være lidt med. Her har vi pistolen, her har vi krudtet. 35 gen ned. Det er dejligt. Og så bare lige for din skyld, så tager vi lige... det får lige lidt mere, ikke? Det kan vi jo godt lide. En stor, dejlig fast kugle. Og en lille, bitte, herlig lille klump her. Dejligt med det stof, dejligt med det kugle. Den lille fine starter, som du kan huske. Lille ladestak. Den er jo lige selv lavet her. Og så skal vi bare lige have en lille knaller. Jeg håber virkelig, du får hygget dig med dine veteranbiler i dag, gamle dreng. Vi andre, vi hygger os kun med lidt veteranskyder. Prøv at høre, Bernd, Andreas. Okay. Tak. Blev du forskrækket? Ja. Jeg ved ikke, om den optager stadigvæk. Optager stadig? Jeg tror ikke. Så skal du lige